Lineært perspektiv. I det lineære perspektiv løber alle indadførende linjer sammen i et punkt. Dette punkt er kaldet forsvindingspunktet. Når et billede er organiseret ved hjælp af lineærperspektivet, bliver alle billedelementer underlagt én synsvinkel. Personer og genstande bliver altså mindre i forhold til afstanden. Når der er dybde i et billede, er billedet opbygget af det lineære perspektiv, og ved hjælp af det lineære perspektiv bliver der skabt dybde. I et centralt perspektiv er forsvindingspunktet placeret præcis midt i billedet, samt i beskuerens øjenhøjde. Centralperspektiv skaber balance og ro i billedet. Raumflugt er en form for perspektiv, hvor forsvindingspunkterne rykkes ud i siderne, i stedet for at ligge i midten af billedet. Dette skaber også en dybde og dimensioner i billedet. Det er en mere dynamisk slags perspektiv end det f.eks. lineære, på grund af den ubalance, det skaber. Derfor bruges dette også som virkemiddel for kunstnere, der dyrker de lidt skæve kompositioner. Her har vi så et topunktsperspektiv, og et topunktsperspektiv betyder, at der er to forskellige forsvindingspunkter, som ortogonalerne går ind og mødes i. Og ortogonaler er de linjer, som dem her, som i virkeligheden er parallelle, men som på billeder går ind og mødes i et forsvindingspunkt. Vi startede med at lave det ved at lave en horisontlinje, og herefter lavede vi så en prik centralt mellem de to forsvindingspunkter, som vi havde tegnet på horisontlinjen. Herefter tegnede vi sædet og stolbenene og ryglænet ved at lave de her prikker, og så ortogonaler. Synsvinklen. Et billede kan ses som fugle, normal og frøperspektiv, og synsvinklen afhænger af, hvor horisontlinjen er på billedet. Hvis horisontlinjen er i toppen, så er det fugleperspektiv, fordi man ser ned, og hvis horisontlinjen er i midten af billedet, så er det normalt perspektiv, og hvis horisontlinjen ligger i bunden af billedet, så er det frøperspektiv, og man kigger op på objektet eller billedet. Og vi har et eksempel her af en blyantspidser, og det er fugleperspektiv, hvor man kan se hullerne, og her frøperspektiv, hvor man ser bunden af blyantspidseren. Ja, og så har vi også endnu et eksempel med en kaffekop, og her er det fugleperspektiv, hvor man ser ned i koppen, og frøperspektiv, hvor man ser bunden af koppen nedefra og op. På denne collage er der brugt overlapning som perspektivisk virkemiddel, fordi rummet skabes ved at den ene billedflade lægges over den anden. Ved den anden collage er der prøvet at skabe dybde ved at bruge lineær perspektiv. Collagedelen skal forestille sig at være et gulv i et rum. Repoussure er en figur, som trænger sig på i forgrunden. Resten skubbes bagud i billedrummet, som skaber store spring i billedet. Det kan vi også se her igen, hvor det er denne figur, som trænger sig meget på i forgrunden, hvor det andet skubber sig lidt mere tilbage i billedet. Der er også gjort brug af lineære gradienter, og det betyder, at det, som er forrest i billedet, skal være størst, og det, som så ligger længere væk i billedet, skal være mindre. Og det kan man blandt andet se her med træerne. Det her træ er meget, meget stort, mens dem længere væk, de er mindre, og det skaber en dybde i billedet.